Og her. Det er mig i Minecraft. Sne. Jeg vil have mere sne. Og det er så min mærkelige ven, Andreas, som filmer i dag. Som også er fast i dag. Hvad skal jeg lige for den der? Og ikke kæft, det er en spade ting. Nå, ja. Det her spil, det er meget spastisk. Det er derfor, jeg elsker det. Ja. Der er vand. Jeg vil drukne. Jeg kan ikke få luft. Jeg dør. Det var dejligt. Der er kul. Kul. Jeg kan se det mørke foran øjnene på mig. Se det der. Det er et fantastisk vidunder. Okay, jeg behøver sikkert at viske, vel? Nå, sand. Nej, jeg faldt ned i det iskolde vand. Og her siger min ven, mærkelige Andreas, at han har ondt i sin arm. Det kan være, I hørt noget, der siger, jeg har ondt i min arm. Nå, ja. Videre med det. Det var så min mærkelige ven, Andreas. Igen. Dum får, jeg vil dræbe får. Haha. Hævn over får. Nu vil jeg lave et sværd. Og det her mærkelige træ, som så kan flyve, det er helt vildt sejt. Og der var lige 5 træ. Sådan. Fokus, fokus. Og så den her. Og nu tænker I, sagde han ikke, at han ville lave hvad var det, jeg ville lave? Et sværd. Ups, min fejl. Nå, men nej, for jeg er snydt, ja. Dig eller jer. Der er mørkt. Jeg kan se mørkets kræfter komme til mig. Det kan vi da ikke have. Det er en slem ting. Hvor var det, jeg så det der kul? Jeg er ved at falde ned. Yay! Sejt. Der var den flyvende tekst. Og det er mega sejt noget. Ja. Er det is? Ja. Det er bare min mærkelige ven Andreas, som ikke ved noget. Og som I kan se, så er det rimelig svært at finde nogle træer, som I ser her. Sejt. Der er lag på den kolde vind. Nå, der er så koldt. Ups. Min fejl. Det var sammen med en mærkelig ven, Andreas. Andreas, film lige dig selv. Og det her, det er som en mærkelig ven, Andreas. Han... Og